Velkommen til Hamlet-scenen på Kronborg Slot i Helsingør. Vi står her på voldene, og Ingrid og jeg, vi står her, fordi vi glæder os utrolig meget til at byde jer alle sammen velkommen til vores samtalesalonger, som vi har arrangeret til jer, fordi vi har premiere på en helt ny forestilling, der hedder Ekko fra Venedig. Og det er en forestilling, som sætter fokus på 400 års jødeforfølgelse. Ja, man fatter det jo ikke. Så derfor har vi lavet 11 samtalesalonger, hvor vi har inviteret nogle utrolig spændende mennesker fra Sverige og fra Danmark, som kommer og fortæller om alle mulige utrolige ting, man aldrig havde forestillet sig, man skulle høre noget om i de her helt utrolige samtalesalonger, som du, Ingrid, skal være vært til her på Kronborg. Och då ska jag ju säga att det känns ju, för det första Lars, vi står i hjärtat av Helsingör och Helsingborg och det är här inne som vi visade som samtalen kommer att ledas av mig. Ja. Och det är ju 22 intressanta personer som kommer. Ja, det er virkelig interessante personer. Det er lige fra personer, som har været øjenvidner, som selv har overlevet og blive sejlet over sundet, til alle mulige eksperter, som ved rigtig meget om de her ting. Og det er jo en fantastisk historie her under 2. verdenskrigen, hvor mennesker fra Helsingborg og fra Helsingør, de jobber til sammen omkring at redde de danske jøderne. Og det synes jeg bare virkelig, at vi skal være stolte over, og vi skal også minde det, fordi det er vigtigt, at man mindes nogle ting, og så er vi sikre på, at det ikke kommer til at ske igen. Ja.